Hej og velkommen til. Tusind tak fordi du kigger med endnu en gang. I dag vil jeg rigtig gerne prøve at tale ind i noget, som ligger mig rigtig, rigtig meget på sinde. Noget jeg er rigtig passioneret omkring. For at følge tråden op på de foregående videoer, så handler det jo om det her med at forfølge sine drømme. Det med at gå efter målet. Det med at forfølge sine visioner og sine længsler. Det med at man har noget ude i horisonten, man gerne vil gå efter. I dag vil jeg gerne snakke om noget, som jeg synes sætter en mega stopper for det her. Og det er, jeg vil gerne snakke om F-ordet. Og jeg synes, at F-ordet er et ord, som jeg hører rigtig, rigtig tit. Næsten uanset hvem jeg snakker med, så hører man det her F-ord, som jeg mener er en kæmpe stopklods for vores mål og for vores drømme. F-ordet er ikke, som du måske sidder og tænker derhjemme, fuck, men derimod ordet fint. Jeg hører rigtig, rigtig mange være meget tilfredse med det, de er i. Hvis man spørger, hvordan det går på jobbet, det går fint nok. Hvordan har du det? Jeg har det fint nok. Hvordan gik din kamp, eller stævne, eller løb, eller hvad det nu måtte være? Jamen, det gik fint nok. Vi går og fortæller os selv hele tiden, at det er fint nok. Vi kommer aldrig rigtig ud over stepperne. Vi kommer aldrig rigtig afsted, fordi vi bliver i det, som jeg kalder mellemtilfredshed. Vi bliver i det her lidt lever på steg, hvor vi ikke rigtig får handlet på tingene, fordi det hele er jo fint nok. Og faren ved, at det er fint nok. Det er simpelthen fint. Det er jo dejligt, at det er fint. Men det gør også, at vi føler, at vi behøver ikke rigtig rykke os. Vi behøver ikke rigtig handle på det, vi egentlig brænder for. Det, vi egentlig gerne vil, fordi det er jo fint nok. Jeg har et fint nok arbejde. Man får ikke lige sendt den her ansøgning afsted til det her job, man tænker, wow, kunne jeg bare søge det her job? Eller man får ikke rigtig tænkt, jamen jeg bor jo fint nok, eller min økonomi er fint nok, eller jeg er jo det hele er bare fint nok. Jeg synes, jeg oplever den her tendens til, at vi bliver i det her mellemtilfredse. Og hvis man virkelig, hvordan har du det? Jeg har det fint nok. Men prøv at høre, hvis du har en brandgod dag, så sig det. Jeg har det fantastisk. Det er en super, super god dag. Men vi bliver i det her lidt, ja, det er fint nok. Så jeg synes, F-ordet bremser rigtig meget vores, måske endda udvikling, men i hvert fald vores drømme og vores mål. Så det jeg egentlig vil med den her video og det her lille indlæg, det er som bare at prøve at spørge dig, er du egentlig bevidst om, hvornår du siger, at tingene bare er fint nok. Men det går fint nok. Men er du der, hvor du egentlig reelt gerne vil være? Er du lige præcis der i livet, hvor du gerne vil være? Eller er det fint nok? Tænk lidt over spørgsmålet. Det er en tanke værd, synes jeg. Ha' det super godt derude. Jeg sidder selvfølgelig klar. I kan klikke ind på hjemmeside. Kontakte mig. Så vil jeg rigtig gerne tage en snak med jer om det her mellemtilfredshed, lever på steg, det med at bare komme ud og gå efter vores drømme. Kan I have det rigtig godt derude? Vi ses!